You're hotter, bro. Go, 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 go
Go! Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre, Carsten? Overlev. Prøv at se, om du kan bakke dem op med noget af det lort der. Fuck! Jeg fik en! Alexander, hvor fanden blev du af? Alexander, han så lige derude foran. Jeg ramte dem også med shotgun. Jamen, jeg har fået en af dem, så jeg har fået ikke kæld. Så kæld for fanden, det er for en plads, jeg ligger på nu. Stadigvæk tidspladsen. Skide. er du stolt? Tror du, du er bedre end mig? Jeg skruer mit hoved! Jeg skruer mit hoved! Hvorfor pusher jeg ikke bagfra? Alexander! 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 Bare gå nok bag dem, de er alle sammen dernede. Nej, for de ved, jeg kommer derfra, Bertram. Ja, Bertram. Sorry, Bertram. Jeg har taget kamera. Fuck. Sabre. Hey! Alexander! Alexander! Til lige stille, Alexander! Fire! Wee! Bebra, Alexander! Bedste mand, som jeg kender. Alexander, han var elev, nu er lærermester. Nu lærer jeg Jonas af. Han er for dårlig, som en krudt. Jeg kan love dig for, at jeg tager ikke en krudt mere, fordi ellers må jeg gå. For helvede, dude. Bertram, du ikke har krudt. Undskyld. Undskyld? Nej, King Eagle! Nej! Nej, vi dræber ikke. Go! Rekrut er komplet onde for pros. Og rekrut er for en god og en dårlig. Sådan er det. Fuck dig. Ja. Oh shit. Jeg har kun... Altså, jeg er den dårlige. Nej, dude. Det er sgu da dig, der på første plads, mand. Du har dræbt 7, og du døde ikke engang, mand. Wake up, motherfucker, bitch. Jeg døde ikke engang, dreng. Ja. Snart to gange. Okay, følg mig. Jonas, følg mig. Du banana bus. Du banana. Her er Jonas. Nej, King Eagle, kom! Jonas, vi dummer i koder, kom. Jeg planter lige skjold, så de kan hoppe ind. Det kan de. Nej, stil skjoldet her. Nej, planter lige her. De kan godt hoppe ind. De kan godt hoppe ind. For helvede. Hvorhen? Stil skjoldet her. Så vi kan stå sådan her bag skjoldet. Nå, nu tager vi det alvorligt lige pludselig, hva'? Nej, vi er bare dumme rekorder. Vi ved det, hvis der er... Oh shit! Dude, jeg skal pisse, så prøv lige at holde mig dækket. Okay. Uden at skyde mig. Det er bare være... Foran dig. Altså ikke for noget, men det bare være lækkert, hvis det var, du ikke gad at skyde mig i ansigtet. Fordi jeg kommer hen fra Københavns, tror jeg, ikke? I cover you, bro. I cover you. Nej, men prøv at høre her, altså. Ja, men jeg kommer hen fra København, ikke? Og derover, mand, der er det, at jeg kan slet ikke spise mig en skid med det sushi. Jeg elsker sushi. Nej, det smager fedt. Bro, I cover you. Han skød mig igennem en mur, og han vidste ikke, hvor jeg var. Hacker, alle, trick hacker! Alle ved, man ikke kan hacke på en PlayStation, dreng. Det kan man godt. Nej, det kan man nemlig ikke, nej. Jo, man kan i GTA. Hvordan? Ja, i GTA. Jeg ved, at de løber spil. Oh my god, man. Bro, de kommer! Hvor? De kommer ind! Hvor? Hvor? De har lige åbnet døren! Ja, for holdet! Åh! Åh!
Jeg kunne ikke se en skid, mand. Jeg kunne kun se halvdelen af skærmen. Nej, King Igelort! Og så flygter du bare, hva'? Nå, ja. Taber! Bitch! Jeg skal jo... Ja, du skal lege kont. Det er rigtigt. Tror du rigtigt, du er noget, bare fordi du er fucking rekrut, hva'? Det er hen til venstre, jeg er noget af bader. Jeg skød ham! Han har også halvt liv. Jeg skød ham, jeg svæver! Nu har han halvt liv. Damn! Bam! Okay! 2, 4, 6. Jonas, du skal være en bedre rekrut nu. Dude. Jeg kan ikke klare det. Dude, prøv at høre her. Jeg er opgraderet nu. Nu har jeg opgraderet mig selv til noget andet, til Blackbeard. Jeg har været rekrut i så lang tid nu, at der simpelthen har fået overskæg. Så ja. Så du må få dig din egen. Jeg vil ind og spille her for at vinde, dude. Let's win this match. Prøv lige at se min score, mand. Den er fucking... Jeg har 500 points! Hvornår er I færdige? Det er 3-2. Jonas spiller også færdig lige nu, så det tager nok et stykke tid. Og mig og Alexander, vi skal også gå efter. Ja. Nej, men Sebo, du er jo inde i den samme. Så bliver det kun dig og komplet mig, Sebo. Hvorfor lefter du? Jeg skal bare spille cashet, fordi det tror jeg. Du skal bare spille cashet, Jonas. Ja, det kan vi gøre. Det er downstairs! Downstairs! Hvor fanden er downstairs? Downstairs, når jeg siger downstairs. Jeg går ud til bilen og holder. Is that in the basement? Don't shoot my camera. Is that in the basement? Nope, that's me, mama. Don't shoot me, you motherfucker. You asshole. Jonas, kom. Følg mig. Hvad fanden er du? Åh, der var du. Jeg kan høre mig selv tre gange. Det er fucking dumt. Ej, Carsten, nu du hvor fanden kender du mig. Hvor fanden blev du af, dude? Nå, der var du. Det var ikke meningen, jeg ville skrue ham. Har du ikke en flashbang, du kan kaste på ham? Jo. Nej, kaste på ham! Når han falder ned. Gå helt hen til ham. Fuck! Nå, kom skal her, vi Jonas. Komme, Mads? Ja, ja. Jeg kommer! Nej, du kan jo ikke. Jeg kommer til dig. Du kommer lidt. Dead ass. Hvad sagde du? Jeg sagde dead ass. Hvordan ramte du mig ikke med shotgun? Ej, jeg fucking kapper, god. Shit, den hacker! Prøv at se, han kigger på dronekamera. Han kigger på sin arm. Hvordan fuck kan du kigge på din arm, når din hånd dækker den hele? Åh oh, ja, Carsten. Carsten og pædagogen, oh, ja. Sådan. Carsten og pædagogen, mand. Og oh, jeg tager den, Carsten. Carsten, tag den hårdt. Ja, Carsten. Carsten! Carsten! Ja, Carsten! Carsten! Triple kill! Nå, fuck det. I'm out. Er det der en af vores? Nej, hvis det går, den dør du. Det var vores. Fuck! Du skal bare rush, oh rush! Der bliver fucking skudt ind i den! Jonas til venstre. Wow! Wow! Shit! Shit! No! Shit! Oh shit! Oh! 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 What the fuck, man? Shit, jeg glemte min task! Jeg tager slet ikke en skid, det her, der står nu, okay? Shit, jeg glemte min task! Hej, med dig, min bror. Nå, jeg vil hellere kigge på, what the fuck? Fuck, jeg døde på en mærkelig måde. Kan du ikke tage Capcom Trappen? Mig? Jeg er død? Nej, Carsten. Ja, det er også det, jeg siger. Han er død for mig.
Dude, du kan ikke skyde igennem det der. Bror, det var godt at kende dig. Hvordan fuck vidste han, at du var der? Jeg sagde, Karsten er jo ikke noget. Det er der, hvor jeg kunne have stået i den der situation. Godt spillet, ham der, det Eagle. Det er fordi, det at... Ja. Jeg vil gerne holde en tale. Okay, Jonas. Det går kun, hvis vi er... Det går kun godt, hvis vi er det her. Ja, hvad? Prøv at kigge på mig. M870. Nej, M870 shotgun. Jeg kan ikke nå det. Bror, jeg kender dig ikke. Vi skal spise, så skal vi gå, og så skal vi rulle op. Hvor fuck har du lige så meget kød til mig, Kat? Jonas, jeg kan ikke give dig lige så meget kød til mig. Så nok ham. Se min C4, den er på døren. Jonas, hvad er der? Jonas, du skal mig se op. Kom her, Jonas. Hvor er han? Her, hvor jeg er. Du fucker af. Du er slet ikke velkommen her, Bertram. Hvad the fuck? Det var bare sådan, jeg lånede sig. Bertram! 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 Jeg er ude herfra! Ruff! Kan du få lige den anden vej? Nej, nej, Jonas! Skynd dig, kom! Skal vi direkte hen til dem, eller hvad? Nice! Oh! Jeg har brug for healing. Hvordan fanden fik jeg ikke ham der? Hvordan fik jeg ikke ham der? Alexander, det er en fucking idiot. Ah, ah, det går ondt i mine hænder, det her. Au. Tak, Magnus. Hvor er jeg for fuck, men hvor er jeg ked af, at jeg ikke fucking livestreamer det her, Lennon. Har du mere healing? Nej, okay. Nå ja, okay. Jeg kan sgu da gemme